bare handle om alle de der ting i 2020, som skal ud af krop. Og blev i USA, der blev stemning lidt betændt, for Donald Trump, han nægtede at gå af som præsident. Fusk, og han var ikke tilfreds, og alle hans tosse fans gik ind og sparrede kongress. Det var noget værre svineri. Det var noget værre svineri. Ja, det var godt, det fik en ind, og nu er 2020 forbi. Hvad er det, han har lavet? Han tager med OLO, men jeg tør slet ikke, det var sjovt. Hvad er det for manere? Er fattet i dit kvæk? Det er næsten 10 år siden, men jeg kan mærke et stadig væk. Du rende rundt og slikke alle piger i øje. Vi troede, hun var så flink, så så hun, at vi nu skulle til at sky og løbe en mink. Og først blev de gravet ned, og så blev de sat i brand. De kunne da bare have køje og skie ned til Langeland. Det havde vi lige fået med.